med big ballonski. Det er ballonen. Og nu skal vi tæt på igen. Og jeg har en helt anden dreng, der skal filmes. Den er stor. Virkelig stor. Ja. Ikke også? Og nu prøv at kigge. Er det ikke stor? Sådan, så bliver den pustet op. Hop op parat. Hop parat. Hop parat. Der er ikke huller i den, men det tror jeg med. Der har gået ind. Og den er ikke særlig høj. Nej, jeg synes, den ser rigtig ud. I toplinje har en enkelt krølle den forkerte vej op, så der får man lidt lugtæt, men det lader vi bare i hånden, hvis der er noget. Ikke også, Alicia? Ja. Godt. Doggebrænder er kun til nødsituationer. Ja. Løb herover, så kan I bedre se det. I skal bare passe på. Og kom meget tættere på, for ellers kan du ikke se noget jo. Ja. Det eneste du skal være opmærksom på, det er snoren, ikke også? At du ikke kommer i klemme i den. Henrik? Ja? Når nu vi kommer ned af, så går du lige hen mod kurven og gør klar til at hjælpe med at ned, hvis vi kommer lidt hurtigt ned, ikke? Jo. Det er modtaget, tak. Kan du vinke til mor ned, Alicia? Bare skal vi vinke. Godt, skatter. Nej. Nu har der været lige så højt op med julemanden i ballonen, Alicia. Har du set den der med, da julemanden var på Grønland? Har du set den? Nej, det skal du se en dag. Det er altså, der flyver han også ballon. Har du ikke set den? Det har jeg set. Og I er oppe på 10 meters højde, tror jeg næsten. Du vil gerne lide, ved du hvad? Så får du lov til at komme ind i det. Så skal vi vende det. Er det fordi, du er bange, Lisa? Nej, det vil det ikke være. Bare se på laven, så står du ikke over en uge. Det kan sagtens høre mig, kan du ikke det? Ikke. Ved du hvad, så er det altså ikke særlig mange, der får lov til at prøve det der. Det er lidt godt. Hej, far. Hej, Anna. Og nu kommer I dernede, ikke? Ikke hoppe så meget, ikke hoppe så meget. Det er fint nok. Fordi det hopper også for alle os andre, og hvis ikke man kan lide det, så er det ikke så rart. Det skal man også tænke på. Altså, det vil være lidt sjovt, man gør noget selv. Man kan se, er vi på vej op eller på vej ned? Kan I huske, hvad I der med benene? Ja. Bøjer I alle sammen lidt? Kom. Bøjer I lidt. Det er godt, Elise. Du kan også.
Nej, det er fint nok. Farvel. God tur. Skal være. Og det sjove er, at det er det, man gør stadigvæk. Ja, man stadig bruger kurve og ikke har et eller andet plastik eller noget. Glasfiber eller andet. Ja. Nej. Hvor mange flyvedage er der på sådan en år for en? Om året? Ja. Det kommer lidt an på, hvor ihærdig man er, og hvor flinkende arbejdsniveau man har. Ja. Det er jo morgen og aften, sådan lige omkring solopgang og solnedgang, at det sker. Så på den måde, der er man... Men det må heller ikke blæse så meget, ikke? Nej, det må ikke blæse ret meget. Hvad er der i bunden? I bunden? I kurven, eller? Nej. Nå, men i ballonen, der er hul. Du kan se det ene, du. Det er jo fint på toppen. Ja, det må jeg gerne. Ikke træde på det, men gerne kigge på det. Og så det nederste her, det er noget, der hedder Nomex. Det er det samme, man laver dragter til brandmænd i. Okay, ja, det kan godt. Det skal ikke brænde med blæseren, nej. Det kan man godt lige... Hvad hedder det? Det kan godt lige at holde det lidt varme. Prøv at se også, der står en henne midt i ballonen nu. Kan du se det? Han har fået lov, fordi han er faktisk ved at syne og godkende den. Ah, okay. Den skal gennem sådan en materialetjek hver år. Og den her, den har ikke fløjet i nogle år, så den skal have en ekstra grundig tur. Ah. Det kommer plads til den. Ja, ja. Nej, jeg fik lavet 10 stykker på en gang på et tidspunkt, der måtte fortælle. Er det nogen, du selv har fået snekreret? Ja, simpelthen. De tyske piloter så min og synes, den var helt fantastisk. Så der var der 5-6 mand, der bestilte den, ikke? Så fik jeg lavet 10 og tog dem med til Spanien. Nej, de skulle ikke bruge dem alligevel.